se på den første lydfil, hvor jeg talte lidt om de her to akkorder sange, som man jo altså blandt andet kan finde et repræsentativt udvalg af i Spil bare løs nummer 1. Jeg talte lidt om, at der er nogle ting, der er typiske for de her sange, måden de er opbygget på, og hvad der ligesom sker, og hvordan det hele foregår. Når man taler om det typiske ved et eller andet, så kommer man ind på det, der hedder en stilisering. En stilisering, det er sådan ligesom punktum, punktum, komma, streg, sådan tegnes Nikolaj. At man lige laver meget, sådan en meget grov skitse af et ansigt, hvor det kan være et hvilket som helst ansigt. Der er ikke ligesom de der særlige ting, der gør, at man kan se forskel og se om det er, at man ligesom kan se forskel og sige, okay, det der, det er min far, og det er min mor, og det er min søster, og det er min bror. Altså, de der ting, der gør ansigter forskellige, det er der ikke. Der er kun lige det, der gør, at man kan se, det er et ansigt. Øjne, næse, mund, færdig arbejde. Det er det, man kalder en stilisering. Og det, man kan bruge det til, jamen, det er netop sådan grove modeller af et eller andet. Når man tegner den der punktum, punktum, komma, streg, ikke, så har man ligesom vist, det et ansigt. Og på samme måde med de her sange, at der kan vi lave stilisering. Og det vil sige, det vi egentlig gør nu, det er, at vi har snakket om, der er et system. Men nu skal vi have helt hold på det system. Så nu, så at sige, systematiserer vi systemet. Det var lidt bøvlet udtrykt, men altså, det er faktisk det, vi gør. Ligesom man kan sige, at den der med punktum, punktum, komma, streg, så den tegnes Nikolaj, at der har vi grundmønstret, eller grundmodellen for et ansigt. Det bagvedliggende mønster, der går igen i alle ansigter, lige så forskellige som de er. Så kan vi altså også tale om et mønster her. Der er en fil med noget tekst, en PDF-fil, som hedder Mønstret bag systemet. Den skal du kigge på, fordi der står nogle tabulaturer i den. Det er nogle ting, jeg spiller her, sådan at du kan se, hvad det er for nogle toner, jeg spiller. Så de to hører sammen, tekst plus lyd, sådan som du også har oplevet i mange andre tilfælde med, at der er en film med tekst og en anden med noget lyd. Sådan er det også her. Så kig på den fil og se på de tabulaturer, fordi jeg vil ikke forklare særlig meget her, jeg vil bare spille de ting. Vi begynder med de typiske toner, når man spiller hen over D. Og der kig i de tabulaturer, så du kan se, hvad jeg spiller. 1, 2, 3, 4. Og i en lidt anden rækkefølge. Eksempler på, hvordan det så faktisk er brugt i nogle rigtige sange. Der er Skip to my Lou. 1, 2, 3, 4. Og Kattekillingen. 3, 4. Gyngang. 2, 3, 4. Og Ugles nye autobil. Bemærk, det er faktisk de toner, du kender fra basfiguren til Long Long Ago. Så bare i forskellige rækkefølger. Nogle gange kommer de bare én gang, så kommer der en anden. Nogle gange bliver den samme tone gentaget, men det er hele tiden de toner, dem du kender fra den basfigur. Det er, så at sige, hovedtonerne. Dem kan man spille lige så mange gange, det skal være. Altså gentage, man kan lade dem klinge lige så længe, det skal være. Så er der nogle andre toner, der ikke passer helt så godt til det grebet, men som man kan slippe af sted med sådan lige at gå hurtigt henover, så man lægger dem ind i et løb. Så der er altså nogle løbetoner ud over hovedtonerne. Og lad os lige se lidt på løbetonerne. 1, 2, 3, 4.
igen. Fuldstændig som du kender det fra Mester Jakob. 1, 2, 3, 4. Okay. Og nogle andre eksempler. Long, long ago. Hjulene på bussen. Fra Hipperup til Hopperup er 15 mil. Flikkerne i Småland. Okay, nu har vi så set på, hvad det er, der egentlig sker, når man spiller hen over D'et. Så på et eller andet tidspunkt, det kan være efter kort tid eller efter lang tid, men før eller siden, så skifter den jo så over til A7. Og der vil melodilinjen typisk også foretage en eller anden overgang, så der kommer ligesom en sammenhængende bevægelse over til det her akkordskift. Så ligesom melodilinje og akkordstruktur hænger sammen. Og lad os lige se på, hvad det typisk er, der sker i sådan en overgang. Det er selvfølgelig dels noget med, at melodibevægelsen ligesom bevæger sig i den retning. Noget, du også ofte vil se, det er, at de løbetoner, vi lige har talt om, at mængden af løbetoner tiltager, fordi at nogle af de toner, du bruger til løbetoner over D, det er nogle af de toner, der er rigtig gode til at lade klinge hen over A7. Så man bruger ligesom dem til at varsle med. Det er sådan ligesom sådan et vejskilt med, at der er en tankstation om 500 meter, ikke? Så bruger man sådan ligesom nogle af tonerne, før man laver skiftet, så man siger, hov, nu kommer det lige om lidt. Så man ligesom har gjort opmærksom på det, så det på den måde kommer til at hænge bedre sammen. Så altså, der er det der med at varsle med flere løbetoner. Der er det der med, at melodien selvfølgelig skal hænge sammen og ligesom bevæge sig i den retning. Og alle sådan nogle ting. Og lad os prøve at se på nogle stiliseringer af hvordan sådan noget kan foregå. Og så ser vi på nogle eksempler bagefter på, hvordan det faktisk så sker i nogle rigtige sange. Thank you.
Godt. Så fik vi altså klaret skiftet og kom over til A7. Jeg håber ikke, at det her virker alt for indviklet og mærkeligt. Det er i virkeligheden meget enkelt. Du skal hele tiden tænke i, at det er ligesom den der med bold og blod, hvor man har byttet om på bogstaverne, og så får man et andet ord. At det er det samme her. Man har en melodi, som man bruger nogle bestemte toner til at spille med. Og så tager man de samme toner, og så bytter man lidt rundt på dem. Og så bliver det til en anden melodi. Så det er det samme som med ord. Og så er der nogle toner, man bruger mere end andre, sådan at det er det også med bogstaverne jo. Altså E, for eksempel, der er det mest brugte af alle bogstaver. I modsætning til for eksempel X og Z, som man sådan relativt sjældent bruger. Og det samme med bogstavsammensætninger. Hvis du tager en tilfældig bog og slår op på en tilfældig side, så selvom om du ikke begynder at kigge efter de der sjældne bogstaver X og Z og sådan nogen, men tager de der helt almindelige, hyppigt forekommende, så hvis du ser på sammensætningerne af dem, så er der altså nogle sammensætninger, der er væsentligt hyppigere end andre, og der er nogle sammensætninger, der er stort set utænkeligt. Altså tænk dig et ord, der begyndte med KSF, eller for at gøre den helt slem, KSVF, KSF. Og så skulle der så komme en anden vokal, for eksempel O, ikke? Altså kusf, ksvo. Altså, det ville blive fuldstændig åndssvagt ord. Men selvom vi tager dem, der sådan forekommer, og er sådan, at man kan sige, okay, dem kan man lave ord ud af, at vi kender ord, som er lavet af de samme sætninger, så er de ikke lige hyppige. Nogen forekommer hyppigere end andre. Det er nøjagtigt det samme her, og det er det, du hele tiden skal tænke i, så det er ikke mere indviklet end det. Det er faktisk meget enkelt. Det er ikke sværere end det. Så det handler simpelthen om hyppighed og om sammensætninger, der passer sammen. Og det er det hele. Og så enkelt er det faktisk, det her. Så der er i virkeligheden slet ikke noget svært ved det. Men altså, vi har set på D. Vi har set på skiftet fra D til A7. Nu er vi så over i A7. Der gælder nøjagtigt det samme, som når man spiller over D, at der er nogle hovedtoner,
og nogle løbetoner, der passer til det greb. Okay, så det er altså det samme igen. Så det er bare nogle lidt andre toner, der er hovedtonerne, og der er løbetonerne, eller det er faktisk de samme toner, der bliver bare lige vendt lidt rundt på, hvad der er hovedtoner og hvad der er løbetoner. Det, der var løbetoner før, bliver lige pludselig til hovedtoner, og det, der var hovedtoner før, det bliver lige pludselig til løbetoner. Så der bliver byttet rundt på det. Men grundprincippet er det samme, at der er nogen, man bare kan kværne løs med at gentage 30 gange og lade klinge over 50 takter, og det gør ikke noget, det klinger godt. Og så er der nogen, hvor dem skal man sådan helst lidt hurtigt forbi, for ellers lyder det grimt. Så på den måde er det samme princip. Så lad os se på hovedtonerne til A7. 1, 2, 3, 4. Skal vi jo så lige have lagt nogle løbetoner ind. Det er jo fuldstændig samme princip som i D, at man tager nogle af de toner, der ligger mellem hovedtonerne, og hvor man så bruger dem til sådan ligesom at forbinde hovedtonerne, men hvor de der toner, der ligger ind imellem, at dem skal man helst ikke spille for længe ad gangen. Det er sådan noget, man bare bruger sådan som et bindeled mellem hovedtonerne. Så det er samme princip som med D. Men lad os lige prøve at se på det. Så den sidste ting, der sker, før eller siden efter kortere, der ligger tid, så skal vi fra A7 tilbage til D. Igen, så er der lidt med, at der sådan nærmest bliver byttet lidt rundt på tingene, at det er sådan lidt, at nu gør vi sådan omvendt af før, hvor vi skulle fra D til A7. Vi gør ligesom det samme på hovedet. Det er sådan lidt ligesom med at gange og dividere, ikke? At dividere er sådan lidt af gange på hovedet, kan man sige. Eller igen, hvis vi tager det med ord, ens, at to ting er ens. Hvis man staver det baglæns, så bliver det til sne. Så det, der har vi et ord, der kan staves begge veje, og bliver til noget begge veje, hvor at de er ligesom hinanden stavet baglæns. Og sådan er det også lidt med det her, at det er lidt at gøre omvendt af det, vi gjorde før, da vi skulle fra D til A7. For nu skal vi altså den anden vej fra A7 til D, og derfor så bliver det hele ligesom vendt på hovedet. Og ellers, så bortset fra det, altså, så er det ellers fuldstændig samme princip. Og der er egentlig ikke så meget grund til at lave en stilisering på det, fordi at de fleste toakkordersange er sådan set allerede stilisering i sig selv. Fordi at næsten alle toakkordersange slutter næsten ens. Selvfølgelig er der forskel, og der er en lille smule forskel på halerne, men
de ligger meget, meget tæt på hinanden. Og det altså, og hele princippet og ideen er så gennemskuelig og så tydelig, at det der kan man se mønstret også uden at man ligesom behøver at få det yderligere illustreret med en eller anden ekstra model. Det er simpelthen ikke nødvendigt der, fordi at det er så tydeligt, at de fleste af de sange, de slutter næsten ens. Så derfor så kan man simpelthen lige så godt hente eksemplerne fra rigtige sange, uden at begynde at skulle lave et eller andet illustrerende mønster, der skal vise princippet, fordi princippet giver stort set sig selv. Så vi vil bare bruge nogle haler fra nogle af de sange fra Spil Bare Løs nummer 1. Men hvis du føler behov for at få noget ekstra, jamen så tag de figurer, vi brugte, da vi skulle fra D til A7, og så spil dem simpelthen baglæns. Helt konsekvent, at hvad er den sidste tone i figuren? Okay, så bliver det den første tone, og så fremdeles, og det, der var den første tone, bliver den sidste. Altså simpelthen ens sne. Sne ens. Det princip. Sne og ens. Sne og ens. Ens og sne. Sådan. Sidste tone bliver første. Første bliver sidste. Så sådan kan du gøre det, hvis du vil have det yderligere eksemplificeret. Men altså, det burde egentlig ikke være nødvendigt. Men altså jo, du kan tage de figurer og spille dem baglæns. Så får du noget yderligere eksemplificering. Men lad os se på, hvordan det faktisk rent faktisk foregår i nogle faktisk eksisterende, helt rigtige, virkelige sange. Nemlig dem, der står i Spil Bare Løs nummer 1. Hvordan foregår det der? Lad os se på det. 1, 2, 3, 4... De fleste haler på sådan nogle toakkordersange er i sig selv stiliseret. Når man taler om sangene mere i helhed, så kan man sige, at ja, der er nogle sange, de er nærmest undtagelser fra alle regler. I den modsatte ende, så kan man finde nogle andre sange, som er meget stiliseret. Og en sang, der sådan nærmest må betegnes som den ultimative stilisering, det er Oles nye autobil. Altså, det bliver simpelthen ikke mere stiliseret end det. Den er fuldstændig gennemført, og det er rent mønstret. Det er mønstret skåret ned til benet, simpelthen. Bliver det simpelthen ikke. Det er, der har du mønstret i sin reneste form. Og endnu en gang, og atter en gang. Lad nu være og begynd at blive forskrækket og tro, uha, det er farligt svært det her, det er meget indviklet og alt sådan noget. Det er det ikke. Det er meget, meget, meget enkelt det her. Det er endnu en gang den der med bold og blod. Du har de samme bogstaver, så bytter du rundt på rækkefølgen, så får du et andet ord på samme måde her. Du har de samme toner, men så bytter du rundt på rækkefølgen, og så får du en anden melodi. Det er ikke sværere end det. Det er faktisk nogle meget, meget simple og basale principper, vi taler om her. Og det er også derfor, jeg har talt om, for eksempel i forbindelse med seksløberen, den har jeg kaldt en værktøjskasse. Fordi på samme måde, som man kan sige, at alfabetet er en værktøjskasse, man laver ord i, så kan man også sige, at
Der er nogle tonesamlinger, det der kaldes skalaer, at det er de værktøjskasser, man laver melodier i. Det vi har arbejdet her, når vi spiller de her sange med DRA7, det er det, der kaldes en D-dur-skala. Og med en D-dur-skala kan man altså spille ikke alle, men rigtig, rigtig mange melodier. De fleste, vil jeg sige. Det er ikke alle, der oprindeligt er så i den toneart, men de kan spilles i den toneart. En meget, meget stor mængde af melodier. Der er så nogle få, som ikke ville kunne spilles, men de fleste jo faktisk ville kunne. Til mange af dem skulle man så bruge nogle flere greb end bare to greb. Så skulle man, der er nogle melodier, hvor man skulle bruge mange greb, men altså selve melodilinjerne. Og det vil sige, at hvis du ellers har forstået bare en lille smule af det her, så hvis du hører en eller anden melodi og tænker, den kan jeg godt lide, den kunne jeg godt tænke mig at spille, så ved at sidde og lege med de her principper, som du nu har lært, jamen så skulle du faktisk kunne finde frem til den. Sådan at en meget, meget stor mængde af melodier vil du kunne spille. Der kan så godt være nogle enkle, hvor der sker et eller andet, hvor du tænker, det her, det passer bare ikke, og jeg kan ikke finde den tone. Og det kan godt være, fordi at så er det så lige en, hvor der sker noget andet. Men altså først og fremmest, husk, det er ikke noget svært at indvikle det her. Det er så simpelt og så enkelt, som noget kan være. Det er bold og blod, bold og blod, bold og blod, om og om igen. Atter og atter og endnu en gang. Og det er ikke andet. Så lad være at gøre det til noget, der er mere svært og indviklet end det, for det er det ikke. Det er bold og blod igen og igen og igen.